Denne video handler om kongebyen Viborg. Videoen tager udgangspunkt i året 1510 og handler om Pablo og Idas historie. De to møder hinanden i Viborg og stifter hurtigt en familie sammen. Men lad os lige skrue tiden lidt tilbage og se, hvordan de to mødte hinanden. Pablo kom fra Italien og kom derfor fra den sydlige del af Hærvejen, hvorimod Ida kom fra den østlige retning, da hun kom fra Sverige. De to blev hurtigt rigtig gode venner og besluttede sig for at slå sig ned i Viborg sammen. En dag besluttede ægteparret sig for at tage ud og udforske byen og dets seværdigheder. De ville rigtig gerne finde ud af mere om byen, da de helst ikke ville føle sig udenfor. Det gik hurtigt op for dem, at kirken havde en rigtig stor betydning for befolkningen i Viborg. Det var tydeligt at mærke, at kirken havde rigtig meget magt, og derfor vidste de, at de skulle passe på med, hvad de sagde til folk. Ved siden af kirken opdagede de noget helt specielt. Et stort marked. I markedet var der folk, der handlede med hinanden. Dog var det også her, hvor de udstillede folk. Og hvis folk ikke troede på de rigtige ting, var det også her, at folk blev tortureret. Ægteparret besluttede sig for at gå videre ned ad gaden. Pablo undrede sig rigtig meget over, hvorfor gaderne var så snåede. Han havde nemlig været bygningsinstruktør i Italien. I Italien arbejdede de meget mere matematisk med bygningerne. Derfor kunne han ikke helt forstå, hvorfor gaderne skulle være så snåede. Efter 30 år gik de to forældre bort. De efterlod sig dog en søn, som kunne se, hvordan kongen begyndte at have større betydning for Viborg og dets indbyggere. Kongen, som var Christian 4., var tit på besøg i Viborg. Hans opholdssted var Gråbrødrenes kloster. Kongen var rigtig meget i sin have og nød at sidde på sin bænk uden for det lille hus. En dag kom Ida og Pablos søn tilfældigvis gående forbi kongen. Han bukkede høfligt, da han havde lært det af sine forældre. Han gik hurtigt videre, da han havde hørt, at der skulle være en hyldning af kongen senere på dagen. Hyldningen skulle foretages på Nytorv, som var lavet til kong Christian 4. Da Leonardo senere var kommet op på torvet, så han, at der var rigtig mange mennesker. De hyldede alle sammen Christian 4, og han hjalp dem derfor med at klappe af ham. Nogle år senere undrede Leonardo sig over, hvorfor kongen ikke havde været i Viborg i et stykke tid. Han fandt ud af, at kongen var flyttet til storbyen København, som lagde på Sjælland. Dette havde gjort ham rigtig ked af det, da han mente, at kongen var en vigtig ting for Viborg. Han besluttede sig derfor at kigge en sidste gang på Viborgs gader og dets natur, og herefter tage videre ud i den store verden. Han vinkede farvel til byen og gik ud i verden for at prøve at se, om han kunne møde kongen igen.